Vi skal være grønne sammen igen i år, så find dine gamle støvler, shorts eller andet brugt sportsudstyr og smid det i containeren her, så andre også kan få glæde af det. Alt sportsudstyret bliver klargjort til den grønne bazar, som kommer i Tinghallen. Når du har doneret dit sportstøj, som her, så kan du tage en billet til vores kamp mod AGF senere på året. Tak for hjælpen.